İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med berolig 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 kapital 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med berolig berolig kapital kapital
Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. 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 Dygtig. Dygtig. Dygtig.
dygtig, klatre, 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 kyst, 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 indsamle, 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 kollegium, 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 kamp, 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 komfortabel, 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 vælge, vælge, cirkel, cirkel, klasse, klasse, dygtig, dygtig, klatre, klatre, kyst, kyst, indsamle, indsamle, kollegium, kollegium, kamp, kamp, komfortabel, komfortabel, selskab, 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 brokke sig, brokke sig, brokke sig, brokke sig, forvirre, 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 bygge, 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 lykønskning, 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 indehold, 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 skak, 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 kinesisk, kinesisk,
Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. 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 Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Bliv ved. Bliv ved. Kopi. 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 Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Kopi. Kopi. Boble. Boble. Forsigtig.
Forsigtig. Juli. Juli. Pule. Pule. Cirkus. Cirkus. Klart. Klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. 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 Pa. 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 Onten. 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 Udveksle. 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 Farligt. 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 Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Tælle. Tælle. Pa. Pa. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog.
forskellige, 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 forskellige. Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele. Doppelt. Doppelt. Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. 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 Gå ind. Gå ind. Gå ind.
gå in. Indgang. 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 Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. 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 Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. Forskel.
Forskel. Forskel. Dinosaurus. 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 Svimmel. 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 Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. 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 Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær.
Vær. Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. Favorisere. Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Befrygt. Befrygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. Finde. First. First. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk.
Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Gevinst. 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 General. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst. General. General. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. Græs. Græs.
græs. Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. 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 Håndtere. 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 Høst. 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 Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. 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 Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrerer. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. Had.
Had. Had. Høre. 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 Himmel. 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 Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrerer. Frustrerer. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. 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 Skjule. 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 Vandring. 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 Historie. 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 Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring.
Vandring. Historie. Historie. Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Marmelade. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn.
køkken, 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 kieling, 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 kieling. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sö. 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 Sprog. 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 Vasketøj. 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 Dogen. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Køkken. Køkken. Kieling. Kieling. Wer Gott. Wer Gott. Sø. Sø. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj. Dogen. Dogen. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Helikopter. Helikopter. Helikopter.
helikopter, knus, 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 ignorer, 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 in, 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 interessant, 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 japansk, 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 læge, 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 lyt, lyt, låse, låse, hovedpine, hovedpine, helikopter, helikopter, knus, knus, ignorer, ignorer, in, in, interessant, interessant, japansk, japansk, læge, læge, liv, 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 ensom, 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 masse, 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 heldig, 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 maskine, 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 gal, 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 måde, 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 marts, marts,
Marts. Marts. Marked. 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 Gifte. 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 Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. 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 Betyder. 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 Medicin. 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 Nævne. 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 Midten. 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 Magt. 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 Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. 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 Penge. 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 Kan. Kan. Betyder. Betyder. Medicin.
medicin, nævne, nævne, midten, midten, magt, magt. Sind, sind, gå glip af, gå glip af, øjeblik, øjeblik, penge, penge. Bevægelse, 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 bevægelser, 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 bevægelser. Film, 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 skal, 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 skal. Søm, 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 brug for, brug for, brug for, brug for. Nabo, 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 nervøs, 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 nervøs. Aldrig, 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 aldrig. Avis, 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 avis. Bevægelse, bevægelse, bevæge sig, bevæge sig, film, film, skal, skal. Søm, søm, brug for, brug for, nabo, nabo, nervøs, nervøs. Aldrig, aldrig, avis, avis,
pæn, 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 ingen, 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 ingen. Højlydt. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Mest. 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 Støjne. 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 Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlydt. Højlydt. Varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Mest. Mest. Støjne. Støjne. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. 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 Kun.
kun bestille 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 ein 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 parke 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 smerte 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 palæs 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 omforladelse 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 ikke noget ikke noget blæksprutte blæksprutte tit tit kun kun bestille bestille ein ein pakke pakke smerte smerte palads palads omforladelse omforladelse forældre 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 passer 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 fred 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 perfekt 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 pluk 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 billede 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 stykke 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 plade plade
plade, plade, digt, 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 digt. Populær, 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 populær. Forældre, forældre, passer, passer. Fred, fred, perfekt, perfekt, pluk, pluk, billede, billede. Stykke, stykke, plade, plade, digt, digt, populær, populær. Kartoffel, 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 kartoffel. Øve sig, øve sig, øve sig, øve sig. Foretrække, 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 foretrække. Præmie, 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 præmie. Offentlig, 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 offentlig. Trække, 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 trække. Elev, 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 elev. Skubbe, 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 skubbe. Kvarter, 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 kvarter. Purdi, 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 purdi. Kartoffel, kartoffel. Øve sig, øve sig. Foretrække,
Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. Kvarter. Hurtig. Hurtig. Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor.
Forbi. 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 Jordnød. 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 Skrald. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skrald. Skrald. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. Rose. Rose.
Rose. Uhöflich. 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 Siu. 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 Seile. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. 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 Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhöflich. Uhöflich. Siv. Siv. Seile. Seile. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Døm. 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 Tjene. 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 Flere. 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 Form. Form.
Form. Form. Del. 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 Hylde. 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 Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Dem. Dem. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne. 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 Skyd. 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 Kort. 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 Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 HR. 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 Skinne. Skinne. Skyd. Skyd. Kort.
kort, råbe, råbe, at vise, at vise, genert, genert, skilt, skilt, stille, stille, siden, siden, HR, HR, sæd, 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 sjette, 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 størrelse, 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 spring, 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 søn, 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 glat, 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 NYSE, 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 så, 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 i jord, i jord, i jord, i jord, brug, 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 sæd, sæd, sjette, sjette, størrelse, størrelse, spring, spring, søn, søn, glat, glat, NYSE, NYSE, så, så, i jord, i jord, brug, brug,
Sick. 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 Sell. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Sick. Sick. Sal. Sal. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. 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 Brug. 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 Edderkop. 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 Spredet. Spredet. Spredet.
Sprede. Eon. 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 Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strække. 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 Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Eon. Eon. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. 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 Sådan. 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 Soleri. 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 Lever. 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 Sød. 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 Svinge. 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 Bor. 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 Tage. Tage.
tage, tage, smag, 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 smag. Taxa, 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 dum, dum, sådan, sådan. Solrig, solrig, lever, lever, sød, sød, svinge, svinge. Bor, bor, tage, tage, smag, smag, taxa, taxa. Underviser, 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 underviser. Fortæl, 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 fortæl. Forfærdeligt, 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 forfærdeligt. En, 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 en. Teater, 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 teater. Tyv, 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 tyv. Tænke, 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 tænke. Dette, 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 dette. Selvom, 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 selvom. Igen, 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 igen. Underviser, underviser. Fortæl, fortæl. Forfærdeligt,
Forfærdeligt. En. Teater. Tyv. Tænke. Dette. Selvom. Igen. Mavepine. Kaste. Bene. Lille bit. Træt. Sammen. Tunge. Emne. Fej. Rive. Mavepine. Kaste. Bene. Lille bit. Træt. Sammen. Tunge. Emne. Fej. Rive.
deres, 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 disse, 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 disse. Tur, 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 by, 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 by. Traditionel, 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 traditionel. Rejse, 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 rejse. Skat, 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 skat. Problemer, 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 problemer. Tillid, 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 tillid. To gange, to gange, to gange, to gange. Deres, deres, disse, disse, tur, tur, by, by. Traditionel, traditionel. Rejse, rejse. Skat, skat. Problemer, problemer. Tillid, tillid. To gange, to gange. Paraply, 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 paraply. Forstå, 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 forstå. Universitet, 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 universitet. Kid, kid, kid,
Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Paraply. Paraply. Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Hvilken? Hvilken? Hvilken?
Hvilken? Hvorfor? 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 Vilje. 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 Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. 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 Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Endnu. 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 Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Tandpine. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Vinder. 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 Uden. Uden. Undrer mig. Undrer mig. Arbejde. Arbejde.
Garn. Garn. Endnu. Endnu. Zigzag linie. Zigzag linie. Tandpine. Tandpine. Som regel. Som regel. Venner. Venner.